Hej alle sammen, dette er episode 39 på DanishTube kastet. Mit navn er Liam, og i dag tager jeg en kort pause fra de bite-size episoder for at byde velkommen til Yulia, som skrev til mig på Instagram for at sige, at hun ville være med på showet. Hi everyone, this is episode 39 on the DanishTube cast. My name is Liam. Today I'm taking a break from the bite-size episodes to welcome Yulia. She wrote to me on Instagram to tell me she wanted to be on the show. Hej Julia, hvordan går det? Hej Liam, det går fint. Hvad med dig? Ja tak, det går også fint. Meget stille og roligt. Du sagde til mig på Instagram, at du rigtig godt kan lide podcasten. Må jeg ikke lige spørge, hvad du bedst kan lide ved det? Hvad kan du lide ved podcasten? Det var sjovt at høre hvad I snakker med forskellige mennesker om forskellige emner. Det var selvfølgelig meget forskellige episoder, hvor jeg kan mere eller høre relatere mig. Men det var rigtig spændende at høre og også at finde noget nyt. Og jeg faktisk jeg har fundet din podcast. Jeg synes, det var det første episode, og det var også forskelligt. Du læste med dine gæster og snakket om artiklen, og det synes jeg også faktisk var rigtig godt. Og jeg har savnet lidt, at den del var væk. Men ja, det var spændende også at høre, at du oversatte det på engelsk. Så hvis for eksempel man ikke forstår noget, så man bare hører det på engelsk. Og okay, også studerer jeg noget nyt. Fantastic, tak for det. So basically you're saying it was fun to hear different people, different topics. Of course exciting to find something new because there's not so much out there like this for learning Danish. And you mentioned episode 1, which was quite interesting, where I just told basically about me. Was it that one you was talking about? Det var en om dig, og det var, jeg synes første måske 3-4 episoder, det var, at du læste artiklen med din gæster, og I snakkede om artikler, hver forskellige udtrykker for eksempel betyder. Ja, det var også meget spændende. So then, yeah, the first few episodes were me meeting with, I think there were some of my students, and we basically took an article and read through the article and tried to understand everything, and we talked a bit about the topic. And then also you mentioned about the fact that I'm actually from England and I've learned Danish as a second language, and this is often something that comes up, that inspires people to learn Danish. Fordi så kan man se, at det er muligt at lære sproget. Det er det selvfølgelig. Ja, jeg er faktisk meget glad at have fundet din podcast et år siden, fordi for dengang jeg var kun i gang at studere dansk, og jeg vil gerne høre lidt mere, for eksempel når jeg går en tur, eller når jeg tager et bus, så jeg læste efter noget på dansk, men jeg kunne selvfølgelig ikke forstå for eksempel rigtige danske som nyheder, eller noget ligesom. Så jeg var, det forstår jeg ikke. Så jeg kendte den podcast, og det var så godt, og jeg var så glad at høre det hver ny episode. So it's like did you say you found it a year ago? Ja, jeg tror det var sidste. Wow, a year! I can't believe a year has gone past. Ja, du måske kunne have en 2 eller 3 episoder dengang. Okay, ja. Jamen det er rigtigt nok. And you said that you wanted to start using your Danish when you're going out for a walk or taking the bus, and the good thing about the podcast was that you're starting to understand quite a lot, because maybe when you speak with Danes or watch the news or stuff, it's really hard to understand everything. Ja. Jeg synes det er en fantastisk måde at starte på. Altså
det her på podcasten, fordi jeg taler selvfølgelig meget langsomt, og så oversætter jeg, så det hjælper mig, og så kan vi gentage. Men det er starten. Så stille og roligt, så går du mere og mere over til, hvor det kun er danskere, der taler naturligt og hurtigt. Så ja, jeg er meget glad for, at du synes, at det virker, og at det hjælper. Ja, det gør jeg. Så til dig, der lytter med, hvis du gerne vil downloade shownoter, samt få adgang til eksklusive episoder og indhold, så skal du gå over til Patreon. To you listening, if you want to download show notes and get access to exclusive episodes and content, you can go over to Patreon. Så jeg vil gerne starte som altid, eller det er sådan lidt noget nyt, som jeg gør, men det er shoutouts. Så jeg giver nogle shoutouts til Mikkel og Miguel på Instagram. Han skrev til mig på engelsk. Han siger, I started following you before I arrived in Denmark. I come from Brazil, and today I study at DTU. I really admire your work and I'm grateful for what you do. Thanks, Liam. Selv tak, Miguel. Det er så fedt, at du skriver. And Cici, hi Liam. I listened to your podcast on Spotify as I'm attempting to learn Danish. I really like the way you speak Danish for second language learners, as it's easy to understand and get a grip of. Sådan. Fedt. Julia, vil du gerne give et shout-out til nogen? Any? No. Hvad mener du? Do you want to say hello to anybody? Hi, Mom, or, you know, I guess your mom's not listening, so why would you do that? But any friends or people listening? Jeg måske vil sige hej til min mand, som sidder i køkkenet, mens vi optager den podcasten. Okay. I say hello to your husband who's in the kitchen. Amazing. Okay, Julia, vil du være sød at sætte nogle ord på dit forhold til Danmark samt det danske sprog? Det vil jeg gerne. Jeg er flyttet til Danmark for længe år siden. Lille by. Det ligger på vestkysten, vest-nordkysten af Danmark. Og jeg har faktisk studeret dansk her i Danmark sidste marts, som nu det er 1 år. Jeg går på sprogskole i Holstebro. Jeg har studeret lidt dansk, måske 4 år siden, da jeg kun mødte min nuværende mand på den tidspunkt kæreste. Og så var jeg bare nysgerrig om, okay, hvordan lyder dansk, og jeg begyndte at studere lidt selv, ikke selv på et kursus, men fordi på den tidspunkt det var ikke så nødvendigt, så jeg studerede måske 3 måneder, og efter stoppede jeg, fordi det var bare mange andre ting, arbejde og mest bare meget arbejde. Og nu som der flyttede jeg til Danmark, så selvfølgelig begyndte jeg igen. Det var godt, at det var ikke fra begyndelse, så det var allerede lidt, jeg vidste på den tidspunkt. Så det er 1 år med mange til at snakke, at mennesker at føle noget, at leve. Fremragende. Det er en god historie. Jeg fik ikke, hvor mange år det var tilbage, at du flyttede. You said you moved to Denmark, but I didn't catch how many years ago you said. Hvor mange år var det? Det var 1,5 år. Okay. 1.5 years ago. Yeah. And you moved to a town on the west coast, you said? Vestkysten, right. Var det ikke det, du sagde? Ja. Det er vest af Danmark. Ja, det er vest en del af Danmark. Yes. And you went to language school, but you were a bit confused.
right? By the language, Nej, was that det what var you... jeg ikke. Okay, Nej, okay. jeg var... Forgive me if I don't hear everything. It's because the sound is a little bit weird today, so I hope everybody listening can hear you okay. But I don't know if it's my headphones or what. I have some pretty crappy headphones right now, so it could be that. But mine er også ikke det bedste. Yeah. Det er min fejl. Men jeg håber, de kan stadig høre. Ja, jeg bliver nødt til at investere i nogle nye høretelefoner. Jeg har købt en ny mikrofon, men høretelefonerne, det er bare nogle gamle. Ja, jeg ved ikke faktisk, hvor jeg har fundet dem, hvis jeg skulle være ærlig. Jeg tror, jeg har fået dem af en ven. Men no, you said that you met your husband, and that got you curious about the Danish language, of course. Right? You met you are now married, right? No, yeah. Yes, now you're married, so when you met him, of course, became your boyfriend, and that got you motivated. But I think that you said that you stopped because, work life and whatever, you didn't feel so motivated. But then you began again. When did you start again? Then I didn't get. Det var... Så jeg begyndte i sportsskole i sidste marts. Okay. Last March. Ja. Og lidt før jeg begyndte på sportsskole her, så havde jeg måske 2 måneder med online undervisning fra en skole i Minsk i Belarus. Okay, so last March you started up again, and maybe 2 months before that you started sort of some online classes. But in total, so you've only really been learning for 1.5 years, is that right? Måske det er mere ærligt at sige 1 år, fordi så jeg begyndte i sportsskole 1 år siden, og før det var 2 måneder, jeg studerede det selv. Yes. Jamen, det går mega godt. Det er virkelig, virkelig stærkt gået. Du er blevet god til det på så kort tid, så det er imponerende. Ja, tusind tak. Ja, jeg kan se, at du har studeret meget, og du er interesseret i det, så det er godt. Ja. Men det er bare så spændende nu, at mærke, hvordan det går med dansk, fordi for eksempel, som det første udlægning for jeg studerede, det var selvfølgelig engelsk, og det var en lang vej gennem skole, gennem universitet, men tænk, okay, nu jeg kan snakke godt engelsk, men det tog så lang tid, og du forstår, at du har ikke så meget til med dansk. Men det er også forskelligt, fordi i skole vi studerer grammatik meget, vi studerer det mange ting, hvordan man siger by heart. Det hedder udenad. Man lærer noget udenad. Ja, men nu med dansk, det er bare meget naturligt, du ser noget, og du læser det, du læser en avis, en blad, du hører noget fra fjernsyn eller fra andre mennesker, så det går meget naturligt, og det bare undrer mig, hvordan man kan emerge into a language. Hvordan kan jeg sige emerge into the language? Fordybe sig i et sprog, vil jeg sige. Ja. Fordybe sig i et sprog. Ja. Det er rigtigt, fordi tit tænker vi, at for at lære et sprog, så skal vi tage til en klasse, eller så skal vi være med i en klasse, eller vi skal sætte os ned med en bog og skrive en masse ting, og det skal vi også. Men det er også det med at fordybe sig i sproget og kulturen, og det lærer man så meget af, selvfølgelig. Jeg kan huske, da jeg først flyttede til Danmark, altså det var der, de første år, hvor jeg virkelig, virkelig lærte meget. Og jeg havde allerede været i gang med at lære sproget i 1 år, eller sådan noget.
Så jeg vidste meget. Jeg vidste alle de basale ting, kan man sige. Lidt til grammatikken og hvad ved jeg, men det var virkelig da jeg kom, at jeg lærte meget. Og jeg oplever det samme nu i Argentina med det spanske sprog. Jeg studerer faktisk ikke så meget. Jeg burde studere noget mere, men for det meste, der fordyber jeg mig bare i kulturen. Jeg tager ind i supermarkedet, ind i bussen, og jeg har nogle venner, som taler spansk til mig. Blablabla. Er du flyttet til Argentina, eller du bare er på ferien nu? Jeg er faktisk lidt flyttet. Det var ikke meningen, at jeg skulle flytte. Men det skete noget uventet. Jeg kom hernede, og så fandt jeg ud af, at min udlejer ville sælge huset, hvor jeg boede i Danmark. Forstår du? Ja. Okay, så det skete, og så tænkte jeg, nu har jeg ikke et sted at bo i Danmark. Og jeg har flyttet, jeg tror 10 gange de sidste, det ved jeg ikke. Lad os bare sige 10 år, så en gang om året har jeg flyttet. Mm-hmm. Så jeg tænkte bare, ved du hvad, jeg bliver så træt af det. Det koster så meget at flytte hele tiden. Og det er også svært at finde et sted i Danmark. Så nu bliver jeg hernede i et stykke tid, og vi må se, hvad der sker. Men jeg rejser relativt tæt. Jeg var i Danmark for nogle uger siden, og så forhåbentlig er jeg igen til sommer. Mm-hmm. So basically, I came down here to Argentina, and then I found out that my landlord wanted to sell the house where I was living. So then I was like in the situation of, fuck, all my stuff is in the house in Denmark. I'm here, and I've just moved so many times. I think once a year, the past 10 years, I've been moving all the time. It's so hard to find a permanent place unless you have money to put down. So anyway, sort of a visit has become more long term. But I'm traveling back often. I was there 2 weeks ago, and in the summer, I will hopefully be coming again. You mentioned some cool things and used some nice expressions. One was at mærke. You talked about when you went to the language school and that you could feel, sense. Du kunne mærke noget. Og så sagde du også, at der var langt vej igennem. What was it you were talking about then? Like it was the hard road, it was going to take a long time to learn Danish? Jeg har sammenlignet, hvordan jeg studerer engelsk, og hvordan jeg studerer dansk nu. Yeah. Og måske på den grund, at det fordybber sig i sprog, og selvfølgelig fordi, når man bor i Danmark, det er også nemmere at studere dansk. Så det går meget hurtigere. Men også det er måske lidt svært at forklare, men det er bare meget forskellige forhold til sprog. Fordi for eksempel, da vi alle sammen, ikke dig, men vi alle sammen studerer engelsk i skole, så det var bare som en fag, vi deltager, men måske ikke alle sammen var så meget interesseret tilbage i skole. Men nu, når man bor i Danmark, så man forstår, at okay, jeg skal blive bedre for at snakke så hurtigt, så jeg kan blive en fuldstændig medlem af samfundet. Så ja, det er meget forskellige forhold, når du studerer sprog, fordi du bor i den land, ikke fordi du bare interesseret i sprog, og du kan bare stoppe med det, hvis du har ikke til, eller hvis nogen ændrer sig. Ja. Hvor lærte du engelsk? DanishTube. Hey people, and thanks for listening to this DanishTube podcast episode about working from home. I noticed throughout the episode that it was really hard for me to understand everything that Yulia was saying, and not because of her Danish, which was really good, but because of the audio. I couldn't figure out at the time if it was my headphones or what was going on, but after, when I was listening back, I noticed it was kind of a combination of my headphones and also just bad sound quality in general. So next time I'm gonna be using a different system, and hopefully it's gonna be much better quality. But we could look at it this way.
it was good training for you, because I know that you also had to strain your ears and really try to pick out some of the words that Yulia was saying. So that's really good training. If you want to get hold of the show notes, you know what to do by now. Go over to Patreon. Otherwise, let's get back to the episode. Det var i skolen lidt ekstra private undervisning efter på universitet, fordi jeg læste til en lærer af engelsk og tysk. Aha, okay. Jeg har også rejst meget, der studerer jeg på universitet, og jeg deltager i forskellige konferencer, i forskellige unge projekter, når mennesker fra hele landet kommer med, og selvfølgelig alle sammen snakker engelsk. Så det var også meget den taktik, som tager dig fra klassen, men i den real world. Så det var skole, universitet og bare liverfaring. Yes. Og hvor var du, da du var i skole? I hvilket land? Jeg kommer fra Hviderusland. Okay, yes. Ja, eller det er også nu officielt i Danmark fra Belarus, men mange mennesker stadig siger Rusland. Ja. Den der politiske korrekthed, den er, man er lidt bagud af det i Danmark nogle gange. Men det er ikke så mange mennesker, som ved det, og også selv for nu, jeg kan stadig læse for eksempel i nyheder, at i the title, det står stadig i Rusland. Det tager til for mennesker at vende sig til, og det jeg kan forstå, det er ikke det vigtigste for dem, så selvfølgelig det stadig bliver som Hviderusland i mange. Okay, så der er mange ting at snakke om i forhold til Hviderusland og Belarus og hvad ved jeg. Men jeg skal lige tilbage lidt, og so I'm going to go back a little bit. You talked about that. Learning Danish was kind of like, it's become an easier process because of the immersion, that you're in the country and you can like feel the benefits of it. You're going around in Denmark, getting to use it right away. Whereas when you were learning English, you was at home in Belarus, where you went to school and you had private lessons and stuff. So for that reason, as I was saying, like that immersion thing makes a huge difference when you're learning a language. So til der lytter med, hvis du ikke har været i Danmark, så skal I bare tage afsted med det samme. Så lærer I en masse, mens I er der. Jeg ved ikke, om vi skal snakke om Hviderusland og alt det der sker lige nu. Måske skal vi bare holde os. Nej, lad os bare glemme det. Det kan vi måske tage på et andet tidspunkt. Måske. Jeg vil hellere snakke om, lidt om, hvad du laver til daglig. Hvad laver du i Danmark? What do you do in Denmark? What's your job? Jeg arbejder som content marketing for et IT-firma. Men det er ikke i Danmark. Der flyttede jeg fortsatte at arbejde. Jeg fortsatte med min gammel arbejde. Det var muligt at arbejde hjemmefra, og det var rigtig godt, fordi det tager også til at finde noget nyt i nye venner. Så jeg arbejder som content marketing, og måske 4 måneder siden, og jeg skiftede firma. Men det er lidt så, fordi det er næsten det samme, næsten meget ligesom firma og meget ligesom position. Det hedder indstilling. Ja, indstilling. Så jeg har læst, at på dansk det også det siger marketing, men det også siger markedsføring, eller det er rigtigt, ja.
markedsføring. Det var lidt forvirrende i begyndelsen for mig. Men jeg tror, de bruger begge to. Ligesom, det er rigtigt. Måske marketing det er mere som engelsk, markedsføring kan også bruge. Præcis, det er rigtigt. Du har fuldstændig ret. So basically, when you moved to Denmark, you were able to keep your position, your stilling, and continue your work, working for a marketing IT company as a, what was it you said, content marketer? Is that right? Yeah. Yeah. So you continue to work from home, and you just mentioned about these two words, which is really interesting, that often in Danish, like there's some international and universal sort of words or concepts that get used. So people often now use marketing they say marketing with a Danish accent, marketing. But as you said, markedsføring is actually the Danish word. So it happens often that there is a Danish word for something, but people maybe use the English one. So you can use both. To market is at markedsfør, at markedsfør. Man kan markedsføre sig selv, sit arbejde. Cool, okay. Så du arbejder hjemmefra. Har du altid arbejdet hjemmefra? Det har været allerede for 2 år, fordi vi begynder at arbejde hjemmefra med første corona-wave. Ja, bølge. Den første bølge. Første bølge. Ja, så det var måske halvt år, at jeg arbejdede hjemmefra, og der var jeg stadig i Minsk. Og så efter hvad sagde du? Stadig hvad, sagde du? Stadig der boede jeg i Minsk. Okay. Ja, og så efter er jeg flyttet i Danmark, og selvfølgelig fortsatte hjemmefra. Så ja, det var alle det 2 år. Wow. Okay, so you haven't, I asked like, har du altid arbejdet hjemmefra? Have you always worked from home? But I understand that you haven't. You actually started working from home when the first wave of corona came crashing into the shore. And at that point, you were still in Minsk, in Belarus. But then you moved to Denmark and continued. Yeah. Fedt. Okay, så synes du, at der er nogle ulemper ved at arbejde hjemmefra? Start with the negatives. Are there any disadvantages, ulemper, ved at arbejde hjemmefra? Ja, selvfølgelig. Ja, det er begge fordele og ulemper. Og med til, når det bliver rigtig langt, så man begynder at miste den forbindelse med mennesker, han arbejder med. Og det kan påvirke arbejderne til, og det også kan blive lidt kedeligt. Fordi jeg kunne faktisk sige, at komme til kontoret, at snakke lidt med mine kolleger, at have fokus sammen. Så det var en rigtig sjov til. Så ja, at den faktisk ikke se hinanden, det er en af de største ulemper. Og også måske nogle gange det kan blive lidt svært at have styr på din tid, eller at styre din tid. Fordi for eksempel, det er bare så nemmere nogle gange at begynde at arbejde lidt senere. Og det betyder, at du også er færdig lidt senere. Og nogle gange det kan faktisk endte med dig begynde at arbejde, måske omkring klokken 11 eller 12, så mener det, at du er færdig klokken 8. Og i Danmark der, det er selvfølgelig ikke normalt. Nej. Ja, så det er en ulempe. Okay, so basically, one ulempe, biggest disadvantage is it can be a little slow. You can get a bit bored at home because for you personally, for example, you miss that connection with your colleagues. You like enjoyed going in to the office.
The social part of it, that is the biggest disadvantage. Then also you mentioned about it can be difficult to control your time because, and you used one word that was mener. You said det mener at blah blah blah. In this context, you should say det betyder at blah blah blah. So it means that basically, like you said, maybe you wake up late or you start work late at 11 or 12, so then you work until later. So yeah, then you're finishing late, and it's maybe not ideal. When you have to go to the office, you're almost forced to get your ass out of bed and get to work. But of course, it's not the case. Når du tager til arbejde på kontoret, så du går en lidt tur på vej til kontoret, men bevæger sig lidt mere. Og du får måske 2-3.000 skridt, det kommer an på, hvor langt du bor fra din kontor. Men når du arbejder hjemme, og for eksempel i vinter, med et korte lysdag, så når du er færdig der, eller det mørkt, og du har ikke lyst for eksempel at gå en tur, så du bliver hjemme næste hele dagen, og det bevæger sig mindre end for eksempel du havde den obligatoriske tur til kontor. Ja, selvfølgelig hvis man kører, så går man også ikke så langt, men jeg kan huske, at det er lidt mere. Præcis, altså jeg kan huske tydeligt, da den første bølge kom, at alle snakkede om, at nu bliver jeg så fed, jeg er blevet så fed, jeg sidder bare og spiser, jeg hygger mig i sengen og arbejder hjemmefra, jeg rører mig ikke. Så det kan jeg godt se. So basically you were saying like, you get a bit lazy, you don't move yourself so much working from home, especially with these winter days when the days are short and it's super cold and you can't be bothered to do anything, and you cannot get those steps that you usually would when you're going out to the office. They're just like, that's one of the... Jeg har selv arbejdet som selvstændig i, skal vi tænke mig om, jeg tror det er 5-6 år nu. Så jeg har vendet mig til at arbejde hjemmefra, så altså før corona. Så da corona kom, og alle snakkede om, at nu skal vi arbejde hjemmefra, jeg havde det sådan, det gør jeg alligevel, så det er det samme. Så jeg har en anden oplevelse, som er lidt sjovt, fordi alle snakkede om, at jeg bliver fed, jeg er hjemme, jeg træner ikke. Men jeg havde allerede vendt mig til at skulle være hjemme, men også at skulle træne og bevæge mig lidt. Fordi som du siger, det er ikke godt for humøret, når man bare sidder og stener og ikke laver noget. Ja. Men jeg tror det også kommer an på, for eksempel hvis man har børn, så det er også rigtig svært, for eksempel især i første corona og der du kan ikke tage dem til kindergarten. Ja, børnehaven. Børnehaven, ja, og så de tænker, at det er bare en lang ferie, men det er ikke for forældre. Ja, det er rigtigt. Det er en virkelig lang dag nogle gange med børn. Ja, og det har været en rigtig svær tid for nogle forældre at forklare deres barn, at de skal arbejde. Yes, yeah. Det er fair enough, yeah. If you have kids, that first wave was really tough. And actually, I do have a son, but I was away from him for that first entire year. So it was his mother that experienced that. But she told me a lot about, at det er virkelig, virkelig hårdt med Viggo, fordi han må ikke ud. Han kunne ikke ud, han kunne ikke lave noget, han var bare hjemme. Og han var kun 2 år på det tidspunkt. Så du kan godt forestille dig, hvor svært det er med en 2-årig dreng, som bare har helt vildt masse energi, og får bare lavet en masse ting hele tiden. Så ja, det
det var udfordrende, kan man sige. Men der er selvfølgelig også mange gode ting. Jeg tror, mange kan nu relatere til at arbejde hjemmefra efter corona. Og jeg tror også, at mange har svært ved at komme tilbage på kontoret. Det er noget, som jeg har hørt. Så, og det har nok noget at gøre med fordelene. So, I think many can relate working from home, and I have experienced that many people had difficulty coming back to the office. They almost didn't want to go back after a while. At first it was shitty, but then they're like, I kind of got used to it now. And that's probably because of the advantages. So, hvad er fordelene ved det, vil du sige? Ja. Men en tydelig fordel er, at man bruger ikke så meget til at starte arbejde. Fordi for eksempel, hvis det er omkring 1 time hver vej, og det er 2 timer, og man kan lære mange andre ting i den 2 timer. Så det er rigtig godt at spare den tid. Så det kan blive godt. At man kan bare få mere gjort i dag. Og nogle gange, at jeg også tror, at vi har brug for til selv, når vi kan koncentrere os på. Så nogle gange, man har brug for bare arbejde selv hjemme. Så det kan også fungere godt. Jeg tror, det bedste er, og den har vi faktisk nu, den hybrid kombineret type, hvor for eksempel vi kan arbejde 2 eller 3 dage på kontoret, og 2 eller 3 dage fra hjemme. Så det skulle fungere super fint, tror jeg. Yeah. So the best thing is the time that you save. If you have a 1-hour journey to work and 1 hour back, suddenly you're saving 2 hours, and you can do a lot of other things in that time, such as sleep, or drink coffee or whatever. Jeg ved personligt, at det noget, som jeg nyder meget, det er, at jeg ikke skal rejse et sted. Jeg har haft nogle elever, hvor jeg vil tage ind til dem, så jeg har haft også den oplevelse. Men for det meste arbejder jeg online, så jeg vågner op, jeg står op, jeg får en kaffe, og så arbejder jeg i underbukserne, hvis jeg skulle være ærlig. I don't even put on my pants, I just in my underwear, just like start working. And that's the greatest thing about it. But you said about the balance, the great balance would be 2 days in the office and 2 days at home, right? Ja, så 2 eller 3. Ja, og nu tænker jeg, når vi snakker om tid, og vi sparer tid, så sparer vi også penge, fordi det koster jo at rejse. Ja, især nu, når prisen til Nu kommer du over på det emne, som vi ikke sagde, vi ville snakke om. No, men det er rigtigt. It costs to travel. Even if you cycle, I mean, it's cheap to cycle, but you're still going to incur costs. Ja, og også den irriterende ting, selv som for eksempel, hvis du tager bus eller tog, det var så, og gjorde ingenting, men efter den commute til, du er så træt. Men jeg altid undrer mig, men jeg gjorde ikke noget, jeg var sur. Men det er sjovt. Når vi rejser meget bare i toget eller bussen, så er vi også begynder at føle lidt træt. Ja, det giver ikke nogen mening faktisk. Det her, det er et ekstremt eksempel, men da jeg rejste til Argentina, der skulle jeg sidde i flyet i 13 timer, og som du siger, jeg har ikke lavet noget, jeg har bare siddet og set et fjernsyn, men jeg bliver så træt af det. Det er næsten sådan psykisk, og så bliver du også fysisk træt, selvom du ikke laver noget. Så på den måde er en fordel også, at bare du ikke skal bruge energi på at rejse i bussen eller sidde i toget. So basically, I was saying like, when I traveled here,
to Argentina, it took me 13 hours of doing nothing, just sitting, watching TV, whatever. But you feel so tired after traveling. So even after just 1 hour of travel, like you were saying, when you get home from work after traveling for 1 hour, it's like you didn't do anything, but that travel time just like takes it out of you, and then you don't want to exercise, for example, or do anything. You just want to sit. Oh, donut then. Did you get the expression at Stine that I was using? Nej, Stine. At Stine. It's quite slang because it means to stone. Basically, it means sit and do nothing. Mm-hmm. I might just say, call my friend, hey, what are you doing? Jeg stener bare. Jeg altid planlagde, at jeg måske ville arbejde i toget, men det fungerer ikke altid, fordi nogle gange det kan være, at der er mange mennesker, der larmer, eller det er bare måske din form på din laptop og eller hvordan man siger om, at du har ikke noget tømt på din computer eller din mobil, eller du bare allerede føler træt og har ikke lyst til at gøre noget, eller måske det er ikke nok lys, og din øje er træt. træt. Yeah. You mentioned about people making a lot of noise. Was that in the train you were talking about, or? Ja, nogle gange. Det var ikke stillestående. Og men det er altid forskel på, hvor højt folk snakker. For det er selvfølgelig for eksempel, hvis der er en gruppe af folk, selvfølgelig de vil snakke, men nogle gange, når man bare snakker for højt. Ja, selvfølgelig. Ja, det sker everywhere. Yeah, overalt. Yeah. Sometimes there's just people that just speak so loud and they're just like, in the train you can't avoid it. Okay, so we talked about saving time, saving money, saving energy. Er der nogle andre fordele, du kunne tænke på? Nej, jeg synes, jeg synes, jeg har nævnt. DanishTube. Hey again, just another quick thank you for listening to this podcast. Thank you everybody that has written to me through Instagram and expressed your love for what I'm doing. Really makes it all worthwhile. I just want to put out there that if you're looking for Danish lessons, private Danish tutor, that is something that I do full-time, online, so get in touch with me. Find me on Instagram, Facebook, YouTube, or write directly to danishtube.rocks@gmail.com. Enjoy the rest of this episode. Ja. Det er faktisk den største ulempe for til mit arbejde, og det er, at jeg næsten aldrig har ferie. Yeah. Sådan det er meget sjældent, at jeg holder en rigtig ferie i 2 uger, hvor jeg ikke arbejder overhovedet. Altså jeg har lige været i både Danmark og England. Det var sådan lidt som at være på ferie. Men jeg skulle da stadig give lektioner og arbejde. Så jeg kan næsten ikke huske sidste gang, jeg helt stoppede med at arbejde. Så det kan være irriterende nogle gange. Ja. Og jeg tror, det passer rigtig godt til den, ved du når der er mange mennesker, som siger, jeg vil gerne blive selvstændig, så jeg har fuld tid og til, og det er ingen chef over mig. Men in reality, i virkeligheden. I virkeligheden, præcis. I virkeligheden, jeg tror vi faktisk arbejder mere, når vi er selvstændige. Fordi vi også har mere ansvar, at vi faktisk får nok arbejde. Og det er ikke, at vi kun gjorde vores arbejde. Vi også for eksempel lærte efter mit kunder, tænker om lidt ekstra promotion. Så
det ved jeg ikke. Præcis, ja. Det er fuldstændig rigtigt. Hvordan man kan styre det, og man kan også have nok ferie og nok fritid. Yeah, so I think it's normal that people think about being self-employed, independent, and think, yeah, I want to be my own boss, live my own life. I don't want to have to answer to anybody. And that is one of the greatest things to have in your life, to be able to decide yourself. But then, as you were saying, you also have to think about, then it's your responsibility to earn the money, to get your customers, to take care of your promoting, your marketing, and all that kind of thing. Er du lige begyndt en YouTube-channel? Ja, er det rigtigt? Faktisk, jeg startede for nogle år siden. Ja. Det er en god strategi. Ja, det er den bedste måde at markedsføre. Jeg tror, mange de finder mig på YouTube. Så det var faktisk noget, jeg startede for nogle år siden, 5 år siden måske, med en anden person. Vi arbejdede meget sammen og lavede videoer. Og så gik jeg over på min anden kanal. Så ja, 2 år tilbage har jeg sådan startet på det. 100%. Men som du siger, as you say, finding that balance between work life and free time is often the difficult thing. Så ja, fordi for eksempel, der boede jeg alene, så nogle gange kunne jeg arbejde hele dagen fra morgen til nat. Og det faktisk følte okay. Og nu da vi bor sammen, og ja, vi også har andre ting at plane, så jeg bare sammen med, okay, jeg kunne faktisk arbejde hele dagen før. Uden at mærke det på den tidspunkt. Altså jeg vil sige, da jeg først startede som selvstændig, der gjorde jeg det også. Der var nogle dage, hvor jeg arbejdede hele dagen, fra tidligt om morgenen til sent om aftenen. Og der gjorde jeg i 1 år, måske 2 år. Men nu begynder jeg at finde ro i mit arbejde, hvor jeg har en bedre balance på arbejdsliv og fritid. Så det er normalt. Det er altså sådan, i starten, der skal du knokle, der skal du arbejde hårdt. Men der kommer et tidspunkt, hvor du kan lidt slappe af. Måske sidste ting, vi kunne snakke om, så det er sådan fordele og ulemper for os. Men hvad med arbejdspladsen og arbejdsgiveren, hvis du tænker på din arbejdsgiver? Er der nogle fordele og ulemper hos dem i forhold til, at deres medarbejdere arbejder hjemmefra? Forstår du, hvad jeg mener? Ja. Måske en fordel for dem er, at de også sparer penge. De har ikke brug for at lege et stort kontorplads. Aha, ja, selvfølgelig. Hvad sagde du? Den sidste ting, du sagde? Nej, jeg bare tænker. Okay, det er godt. Ja, hvad siger du? Jeg har ikke tænkt meget om fordele og ulemper til arbejdsgiver. Nej, selvfølgelig, fordi det gør vi ikke. Vi tænker kun på os selv. Det er godt for mig at arbejde hjemmefra, fordi. Men så hvis vi tænker på dem, som du siger, the first advantage is they don't have to buy or pay money for an office. And after Corona, I started to think like, why do people even bother going to the office? Now we can all just work at home. And the employers can save money. De kan spare en masse penge. Så det er en fordel. Men jeg tror, det kommer an på, hvilken forhold arbejdsgiver har. Fordi det er mange, som er okay med fuld hjemmearbejde, medarbejdere. Men der er mange, som stadig tænker, at nej, vi gør det bedre, når vi møder sammen og lærer sammen, og så hygge os
sammen, Ja. så vi også har det sjovt. Og det er også gjort os bedre kolleger. Yeah. So it's like, if you're a big company, I mean that for example, that cost of having an office, that's just the cost you have as a big company. It's not really a problem. So they're more focused on, no, we need to be together because we're better when we're together as a team. We enjoy ourselves, we hygger us, and yeah, you have this connection with your colleagues. So maybe that could be a disadvantage. En ulempe er, ligesom for dig, altså de mister den der kontakt til medarbejderen. Ja, en fordel kan være, at de har flere muligheder til at vælge som talenter, for eksempel. Hvis det er okay at have mennesker at arbejde for dem fra hele landet, så de kan måske finde det nøje og løn meget specielt for dem. Ellers de kan måske spare penge, hvis de finder og faktisk måske begynde kontor i en anden land, fordi lån er også meget forskelligt fra land til anden. Så det kan blive en fordel til arbejdsgiver måske at have en kontor i en anden land, hvor det er billigere at styre et kontor med flere arbejdere. Yeah. Helt sikkert. So they now have the option to hire more people to look at different countries, to maybe set up offices, online offices in different countries, and possibly even save some money regarding because payments vary in different places or whatever. So det er en stor fordel, det med at rekruttere eller ansætte folk. Det er meget nemmere, hvis det hele kører online. Altså det er hurtigere og måske billigere, kan man sige. Ja, så lad os nævne nogle ulemper. Vi sagde allerede, de mister kontakten til deres medarbejdere. Er der noget andet? Flere ulemper for arbejdsgiveren? Any more disadvantages for the employer in regards to having people working from home? Måske hvis ikke alle processerne i virksomheden er som fuldstændig organized, måske nogle gange det kan være svært at styre hele, men det kommer on for mange ting. Yes. Det er mange virksomheder, der styrer det ret godt, men det er også en del virksomheder, så det siger, at nej, som for eksempel din mennesker og den stilling, det er vigtigt for os at have dem på vores kontor, så vi kan mødes sammen og snakke, når vi har brug for det. Ja. Så helt sikkert. måske nogle gange virksomheder det miste efficiency. Yes. So the organization and effectiviteten, the effectiveness of the work can be something that, doesn't work so well when you're not face to face. Like you said, you're at home, you get lazy, you sleep until 11, can happen. And missing that organization, your colleagues telling you what you need to do, and ping-ponging from each other. Ja, fordi det er også mange forskellige møder, vi kommunikerer. En person for eksempel, han klarer hele situationen, hele opgaver in detail. Og en anden kan blive måske mere generet, eller bare ikke så godt i kommunikation. Og det måske kan blive svært at forstå hinanden, hvis vi skriver til hinanden.
Ja. Ja. Men så man skal bare tage til mange online møder. Yes. Fordi det er også det er nemmere når engang at bare snakke, i stedet at skrive hele situationen. Det er også længere at skrive hele. Ja. Og du ved, det er ligesom når nogen skriver til dig på Messenger, og de siger noget, og du opfatter det på din egen måde. Det kan være, at du forstår, at den person er irriteret, for eksempel. Men det er det måske ikke i virkeligheden. Så det kan være svært at forstå hinanden via e-mail, eller via mail, og sms, og bla bla bla. Så det er bedre måske at skulle mødes online, og snakke til hinanden. Eller snakke med hinanden. Ja, lige præcis. Ja. Aha, okay. Jeg kan ikke rigtig komme på flere ting lige nu. Så der var ulemperne, det var organisation, hvad var det ellers? Kommunikation, ja, forståelse. Ja. Der er måske noget med udstyr, altså den tekniske del af det, når man ikke er på kontor, hvor der ligger alle de computer og tekniske ting, så kan det måske være svært med nogle ting. Måske for eksempel bare wifi, hvis man har en dårlig forbindelse derhjemme. Ja. Eller måske ikke så godt laptop eller computer. Hvad var det, du sagde? Eller måske ikke så godt computer. Yes. Eller laptop. Yeah, exactly. If you're not so good with computers, technology, or you just have a bad Wi-Fi, that's gonna mess up your day a little. Jeg kiggede efter, hvis der er noget som coworking. Yes. Men desværre, det er ikke. Det er kun en plads, men det er mere som du leger et lille kontor, og for mig det lyder ikke som coworking, hvor alle sidder sammen, og du kan få mere kommunikation med mennesker. Fordi det er stadig bare din kontor, og på den måde, det er ikke så mange mening at betale for det. Hvis det er en lille kontor, hvor det er kun dig. Nej, det giver ikke nogen. Så bare jeg fortsætter at arbejde for min tur. Yeah, there are some co-working places in Denmark, and I've also looked at them, but as you say, some of them it seems like you're almost just hiring your own place and you're still not sort of in a social environment. So if anyone listening knows of any cool co-working places where there is a good social environment, where people do actually talk to each other, then write to us and let us know. We would love to know about them. And I've thought about it many times, because as I said, like I also, det kan være, at jeg keder mig hjem. Nogle gange tænker jeg, jeg vil så gerne have den der sociale ting, som folk har på kontoret. Den der det arbejdsliv, som mange har. Det savner jeg lidt nogle gange. Og det er derfor, det er så hyggeligt at lave de her podcast-episoder. Fordi så kommer man ind i en samtale med nogen, så man connecter med andre. Det er så godt. Ja. Jamen Julia, vi har kontakt. Vi arbejder begge to hjemmefra. Så vi kan måske skabe vores eget kontor på en eller anden måde. Jeg ved ikke hvordan. Men det er ikke et virtuelt kontor, hvor alle, som gerne vil være med, de kan være med. Det kunne faktisk være meget sjovt. Jeg skal nok tænke lidt mere på det. Jamen ellers så siger jeg tusind tak, fordi du var med. Jeg synes, du er blevet ret god til dansk. Så du skal bare fortsætte. Tusind tak for det. Og det var rigtig spændende at blive med til podcasten. Du må have en dejlig aften, og vi ses, og tak til alle jer, der lytter med, selvfølgelig. Ja, tak for i dag. Hej. Så tak for i dag. Hej.